Signe, nu skal vi ind til Aisha. Ja. Og Aisha, hun har kol og nedsat lungefunktion. Hun er faktisk helt nede på 30% af sin lungekapacitet tilbage. Okay, og hvad betyder det så for hende? Jamen, det betyder, at hun har svært ved at spise. Okay. Og det gør, at, men det vil du se, når vi kommer ind, at det er ikke ret ofte, at hun spiser al sin mad færdig. Så det skal vi have gjort, og skal vi præsentere til hende i dag for det nye proteindrik, som vi måske kan få hende til at drikke, i stedet for at spise hele tiden. Okay, fordi så kan det øge hendes vægt. Præcis. Og som du så tidligere, inden vi gik herned til hende, det var på grafen, at hendes vægt er faldet gevaldigt. Ja. Så det er vigtigt, men Aisha er meget frastødende for nye og prøve nye ting. Okay. Så det skal vi bare lige vide, når vi går ind. Ja. Godt. Hej Aisha. Hej. Jeg har jo lige Signe med, som jeg også har med til morgen. Ja, Ja. Og det er jo tiden til, at vi skal op og have lidt middagsmad. det kunne jeg ikke. Men det kender du. Vi skal have dig til at lige at spise lidt middagsmad. Så Signe, hun hjælper dig lige op af sengen, og ind til bordet, så går jeg ud og gør din mad klar. Værsgo med. Så jeg tager lige dine hænder med også, fordi vi skal godt have her til middag. Så, Jeg kan se, at du har ikke spist din morgenmad. Hvordan kan det være? det kunne jeg ikke. Jeg vil ikke spise min morgen. Når Jesper kommer, så taler vi lige sammen om det med dit fødeindtag, ikke? Ja. Vi er her nemlig i dag for at tale lidt om, at du ikke spiser så meget. Og det påvirker din vægt. Jamen, jeg har ikke lyst til at spise. Nej, men vi skal helst have dig til at spise lidt, ikke? Ja, det gider jeg ikke. Jeg bliver bare ved og ved og ved. Jeg vil ikke have min mor. Så skal du se, Aisha, et lækkert måltid mad til dig her. Jeg har jo sagt, at jeg ikke vil have. Men det har vi jo snakket om, at Aisha, det er meget, meget vigtigt. Fordi nummer 1, så får du nogle meget stærke piller. Og din mave kan ikke tåle det, hvis du ikke også får noget mad. Jeg har ikke lyst til at spise min mad. Jeg har sagt det til jer flere gange, så jeg bliver ved og ved og ved. Mine børn har sagt det, og min mand har sagt det, og I har sagt det. Det vil jeg ikke. Jeg vil ikke have noget at spise. Jeg kan godt forstå det, men Aisha, vi har nemlig faktisk drøftet det. Og vi har prøvet at gå et skema igennem, og vi kan se, at du har mistet en del vægt. Så jeg kommer lige med noget til dig, som vi har som forslag til dig. Så hvis du ikke ønsker at spise så meget af det her, så har vi noget andet til dig. Så 2 sekunder kommer jeg tilbage. Det der, det gider jeg ikke have. Vi kan godt forstå, at du er bekymret, og at du synes, det er noget nyt og anderledes. Men vi er her for at hjælpe dig, og derfor der er det her lidt alternativ til det nu, når du er småtspisende, ikke vel? Nu skal du se her, Aisha, og vi ved jo, at du elsker rabarber. Så derfor så har vi faktisk taget sådan en proteindrik her med rabarbersmag, og sådan en drik her, det er faktisk det samme, som der er et måltid mad. Så kan du jo prøve at få den. Ikke? Det er vigtigt, at vi får dig lidt op i vægt igen. Ja, det har jeg ikke lyst til. Måske skal jeg nok prøve senere hen, men lige nu gider jeg ikke. Ja. Hvad er det, der gør, at du ikke ønsker at spise? Det er min sygdom, det er min kol, der påvirker mig, når jeg sidder og tykker og sådan, så får jeg det meget dårligt, og det gider jeg ikke. Det er derfor, som Signe siger til dig, at vi har haft taget alternativ med i dag, og derfor kan du tage det stille og roligt og drikke det. Ikke? Så kan du tage det stille og roligt, når det passer dig, og drikke det, så det passer ind. Det skal jeg nok prøve. Er det ikke en god idé? Jo. Det er jo godt. Vi har jo, som I lige så i videoen lige for lidt siden, så har vi lavet i dag en planche her om Aisha, som er 73 år gammel og bor i Odense i en lejlighed. Vi har givet hende en funktionsniveau på 2, da hun har kol. Og i videoen der viser vi vores indsats med hensyn til middagsmaden. Og så vil Signe gerne fortælle lidt om kommunikation. Kommunikation, det er jo emnet for den her praksisvisning, som vi har vist. Og når vi taler kommunikation, så er det vigtigt, at vi har en viden omkring de forskellige teorier, fordi vi skal anvende, når vi arbejder med borgere, pårørende eller med vores kollegaer. Vi taler om flere forskellige former for kommunikation. Der er verbal og nonverbal kommunikation. Det handler om, hvad vi siger, men det handler også om, hvad vi ikke siger, fordi vi udviser mere kommunikation med vores krop og vores ansigtsudtryk, end vi selv er klar over. Og derfor er det vigtigt, at vi er klar over, hvordan vi bruger vores kropsholdning, når vi går ind til borgerne. Vi er glade eller smilende, i hvert fald åbne,
og vi har ikke lukket kropssprog, så at borgerne føler, at de ikke bliver imødekommet. Så har vi adfærd som kommunikation, som er en form, hvor vi anvender isbjerget og perspektivskiftet. Det har vi for eksempel gjort med Aisha, hvor vi ved, at bag hendes kommunikation og hendes adfærd, der er der en vrede, hun har nogle behov, hun vil ikke spise, men hun er udreagerende og bliver vred på os, når vi kommer ind til hende. Og det ved vi netop, at fordi at hendes kol gør, at det bliver svært for hende at spise. Og derfor har hun nogle udfordringer. Så er der anerkendende kommunikation, det er, hvor vi anvender spørgeteknikkerne, åbne, lukkede og ledende spørgsmål. Og så anvender vi aktiv lytning. Det gør vi for eksempel også i eksemplet med Aisha, hvor vi bruger spørgsmålene, hvad er egentlig, der får dig til, at du ikke vil spise? Eller vi lytter aktivt, når hun bliver vred, og holder ligesom vores kropsholdning åben og er stille, indtil hun er færdig med at sige noget. Så vores rolle helt konkret, det er, at vi har kontrol over kommunikationen. Det er os, der ligesom styrer den, så det er meget vigtigt, at vi er klar over, at vi skal have aktiv lytning, vi skal stille åbne spørgsmål, og vi skal være ops på vores formuleringer og toneleje. Og det er netop vigtigt for, at vi ikke kommer ud i for mange kommunikationsdilemmaer, som Jesper vil fortælle om. Ja, jamen kort som Stine lige nævnte, så er det selvfølgelig om kommunikationen her, og der er blandt andet også, hvad er det vi bør, og hvad er det vi skal, og hvad er det vi kan. Og hvad er det for nogle dilemmaer, som vi kan komme ud i med vores video med Aisha? Jamen det er selvfølgelig, der kan være nogle kulturelle forskelle, der kan være noget sprogbarriere, der kan være lidt konflikter faktisk mellem borgeren og kollegaen, og det bringer mig faktisk ned til vores konflikttrappe hernede, som I har mulighed for at scanne her, og så se helt, hvordan hvorledes man ikke skal gøre. Der har vi lavet en video her, hvordan at det eskalerer den forkerte vej. Og det er jo også det, man i faglig sprog vil kalde ulvesproget, hvor man går og optrapper en konflikt i stedet for at nedtrappe den. Og nedtrappen, det er der, hvor vi er over i girafsproget. Så det var lidt om kommunikationsdilemmaer og lidt om konflikttrappen. Og så vil Rima lige fortælle lidt kort om dokumentation. Ja, dokumentation. Vi har et krav at observere og dokumentere alle de handlinger, der sker hos Aisha. Og vi skal også overveje de ting, vi gør hos Aisha. Og vi har en dokumentationspligt. Det er noget, vi skal gøre. Det er ikke noget, vi vil eller noget, det er noget, vi skal. Og så journalen skal der skrives det, der sker hos Aisha, som vi også kan se i videoen. En dokumentation er et redskab til den næste person, der kommer ind til Aisha.